Overvejer du og din familie at slå jer ned et sted omgivet af smuk natur, og hvor I får rigtig meget bolig for pengene, så bør I overveje at bosætte jer i et af de 86 landsbysamfund i Randers Kommune. Randers Kommunes opland har godt 34.000 indbyggere og ligger i kort afstand til både Aarhus og Aalborg. Velkommen til vores by, Langå. Langå er jo nærmest bygget op omkring jernbanen. Det tager kun 9 minutter til Randers og 29 minutter til Aarhus. Lige her bag ved mig bliver den nye overgangsbro opført, så man kan gå eller cykle direkte til Skovløst-området. Og det bliver bare rigtig godt. Bredgade er vores hovedgade, som er ved at blive moderniseret, så den bliver endnu hyggeligere. Og i Bredgade er der plads til leg og hygge for både gamle og unge. I Bredgade ligger der mange specialbutikker og to store dagligvarerbutikker. Vi har dyrlæge, lægehus og tandlæger, så du kan få lige det, du har brug for. Kulturhuset her bag ved os er hele byens samlingssted. Der er aktiviteter for alle aldre og et bibliotek. Her mødes jeg med mine venner, og vi glæder os helt vildt til den nye multisal kommer. Om sommeren bruger mig og mine venner mange timer i Langå Friluftsbad. Jeg dykker sport i hallen, hvor der er så mange tilbud for de voksne. Vi ses ude. Kom! Og så har vi verdens bedste skole i Langå. Der er ikke længere, end jeg kan cykle hertil hver dag. Jeg har gået her siden børnehaven og kan gå hertil og med i 9. klasse. Jeg har de bedste lærere og gode kammerater, og vi spiller fodbold i frikvartererne og bruger skateboardbanen. I Skovløst ligger vores fodboldstadion, hvor der både trænes, spilles kampe og afholdes store stævner. Og vores nye klubhus bliver også snart bygget. Det glæder vi os mega meget til, og det bliver mega godt. Her er spil! Vores bådelag, der ligger lige ned til Gudenåen, er helt fantastisk. Her fisker jeg meget sammen med min far og har fanget mange flotte fisk. Her kommer der mange kanoer og kajakker sejlende forbi. Og på skolen glæder vi os til, at det nye madpakkerhus bliver bygget færdigt, så vi kan komme herned og spise vores madpakker. Langå har omkring 2.900 indbyggere og ligger ved Gudenå med store smukke naturområder, blandt andet Egeskoven. Her er folkeskole, gode børnepasningsmuligheder, et stærkt foreningsliv, gode indkøbsmuligheder og over 11.000 arbejdspladser inden for 30 minutters kørsel. Vi ses i Langå!